Bertha boede sammen med hendes jødiske familie i Tyskland i 1939. Livet var perfekt for lille Bertha. Det kunne ikke blive bedre. Men alt det blev ændret. For at være jøde i Tyskland i 1939 havde store konsekvenser. Bertha, er der mad nu? Okay, mor! Sæt dem pænt, Bertha! Undskyld, mor. Må jeg se dine hænder? Ud og vask dem! Velkommen hjem, Sønneke. Må jeg se dine hænder, Karl? Okay, det er fint. Må jeg se dine hænder? Det var godt. I dag står det på grøntsagssuppe. Værsgo. Det gider jeg ikke have. Du skal bare... Det er en utaknemmelig unge. Du skal bare være glad for, at du får noget mad. Sæt dig ned. Godt, Sønneke. Godt, du altid er så taknemmelig. Nu er det sengetid for dig, Bertha. Kan du lige tjekke, om hun er gået væk? Vi skal lige snakke om noget alvorligt. Ja, selvfølgelig. Tyskland er et sted for tyskere. Kun tyskere. Sig hej. Hvad skal vi gøre? Hitler vil jo ikke have jøder i sit land mere. Vi bliver nødt til at flygte, fordi ellers så bliver vi sendt i koncentrationslejre. Det er nok at høre på. Nu går jeg i seng. Sønneke, du skal vågne op nu. Vi skal ud og høste. Jeg blev så flygte. Moren og Bertha havde intet andet valg end at flygte, efter deres mand og søn var blevet sendt i koncentrationslejre. Det var simpelthen for farligt. Bertha, vi må flygte! Hvad? Bertha, bliv her. Hestevognen er derovre, og det er der, vi skal flygte med Bertha. Jeg er bange for, hvad der skal ske. Vi ved ikke, hvad der kommer til at ske, Bertha, men vi klarer det sammen. Det er fint. Bare kom. Hvor jeg fryser. Her, tag jakken. Godt deroppe. Jeg er sulten. Okay, vi har ikke fået mad i 4 dage. Gud, det er et fly.
Bertha, er du okay? Nej, Bertha!